Hej så sammen og velkommen til den her video. Mit navn er Lauke Turbo, og i dag så sidder vi inde i Minecraft. I dag så vil jeg spille noget Hypixel, nogle forskellige game modes som, nu skal jeg lige se, Skywars, Bed Wars og alle mulige andre sjove spil. Så lad os bare komme i gang. Så sidder vi inde i første game. Kom nu lidt. Tænker jeg går efter sejren i dag. Selvfølgelig gør jeg det. Kom nu lidt. Jeg er virkelig dårlig til Skywars, men jeg håber at jeg kan få lidt wins. Det kan jeg nok ikke. Jeg tror faktisk aldrig jeg har prøvet at vinde. Den sidste kiste der hernede. Sådan der. Ej, jeg er dårlig. Sådan der. Sådan der. Blocks, golden apple, fiskestang. Yes. Bum. Så gør vi. Sådan der. Yes. Der giver. Let's go. Let's go. Yes. Hvad er den her? Den har checknet. Jeg tror sgu ikke den er bedre. Jeg tror den er bedre. Yes, god rundt her. 3 players tilbage. Kom nu lidt. Diamonds. Ja. Jeg kan ikke gøre noget. Ja. Der er ikke noget at gøre. Kæft. Okay, hvad var det? En anden plads eller sådan noget? Ærgerligt. Okay, måske skal jeg bare prøve at rush ind mod midten til at starte med. Okay, lad os prøve det. Kom nu. Jeg tænker også, at jeg vil prøve at spille nogle andre game modes. Jeg er ikke helt god til Skywars. Garden Bit er mappet. Kom nu lidt. Der. Vent i, jeg har ekstra liv. Damn. Jeg skulle efter. Nej. Næsten. Kom der væk. Ja, okay. Så bliver jeg sgu ud over. Det er så ærgerligt. Hvor er det flot. Hvor er det flot. Hvor er det flot. Nej. Ærgerligt. Vi prøver igen. Denne gang skal jeg være lidt mere klar. Eller jeg synes faktisk, jeg er meget klar, men okay. Der er ikke så meget, jeg skal bridge. Yes. Jeg kan ikke, altså. Der er jo ikke nok kister. Og det er jo lidt. Sådan der. Nu. Jeg spiller dårligt. Venni, jeg behøver ikke engang at tage en kiste der måske. Hvis jeg ikke behøver at tage en kiste. Nej! Jeg lever. Så er den taget. Det er dårligt det her. Det var virkelig dårligt loot. Der er flere. Kom nu. Find nok. Jern. Gør vi.
Bum. Sten. Sådan. Så laver vi en ovn. .400 der. Nå, shit, det skal ikke brændes. Ej, jeg sælger. Kom nu. Der, sticks. Pickaxe. Der. 2 diamonds. 3 diamonds. Okay. Det er nok til spørg. Ja. Ja, okay. Ja. Jeg giver op. Okay. Jeg gad ikke mere Skywars, men nu sidder jeg inde i Disaster, som er sådan et spil, hvor at man er i sådan et map, og så kommer der en disaster, altså en hvad hedder det på dansk? Sådan en ting, det kan for eksempel være en tsunami, eller en tornado, eller sådan noget. I ved, hvad jeg mener. En ulykke, ja, det hedder det ikke. Og så skal man ligesom prøve at undvige, eller ikke undvige, men sådan prøve at undgå at dø. Det kan godt være rimelig svært nogle gange. Kan jeg? Det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke parkour mig derover. Er der ikke... jeg ved faktisk ikke, hvad disasteren er. Hot potato og tornado. Okay. Det er rimelig nøje. Rimelig nøje igen. Var der loot der? Nej, det var der ikke. Lag. Håber ikke, der er for meget lag. Damn. Au. Nej, den kommer ind mod mig. Shit. Nej. Witches. Nej, ikke witches. Withers. Nej. Shit. Nej, Wither. Kom. Golden boots. Let's go. Kom løs. Nej, så kører vi. Shit. Der. Golden helmet. Yes. Der. Hvad er det? Det er sko. Okay, dem har jeg lavet. Er der ikke mere loot? Mangler jeg liv? Der er 11 liv. What? Ej, jeg skal bare ikke falde der. Sådan der. Kom nu lidt. Oh my god. Ja. Hvordan kommer jeg væk herfra? Nej, hvad er det fint nok? Jeg lever. Ej, hvis den begynder at komme hen mod mig, så er jeg kægt. Nej. Wither. Nej. Shot. Lad mig leve. Water bucket. Yes. Okay. Okay, water bucket. Det er fint nok. Så kan jeg bruge den til at... I don't know. Hvis jeg bliver tørstig. Nej. Ej, jeg har 1 HP tilbage. Han har 5. What? Kan man slå hinanden? Gold chestplate. Han prøver at dræbe mig her. Please. Nej, der. Jeg døde. Nej. Jeg synes lige, jeg skal tage igen mere. Melon Mall. Ja. Hvis der lige er noget larm i baggrunden, så er det bare lige mine forældre. Kom nu lidt. Melon Mall. Hvad er disasteren? Sgu ikke. Er det ikke her, hvor der er guld, og så kan man købe nogle ting?
Cool helmet. Milk bucket. Giver det hele? Nå nej, det fjerner jeg. Det er egentlig meget godt. What? Ender Dragon fløj lige forbi. Cool helmet. Er der ikke noget guld? Fordi så kan man bruge det her guld til at købe forskellige ting. Oh my god! Hvad er det der? Flippers. Er det ikke sådan nogle sko? Så. Oh my god! Den der Ender Dragon. Holy damn. Ej, man kan ikke åbne de der kister. Det er sygt træls. Godt lige at være noget loot i. Some loot in it. Giv mig det loot. Ej, det er lækker. Guld, hvor er der guld? En guldblok. Simpelthen. Det var dumt. Jeg troede, at den gav noget. Ja. Hvorfor hoppede jeg ned? Der kom ind der dragen. Lige i hovedet på mig. Nej. Det var virkelig dumt, at jeg hoppede ned der. For jeg har ikke noget guld. Eller jeg har lidt guld, men jeg kan ikke rigtig bruge det til så meget. Hvis man kan købe et eller andet liv eller sådan noget, det vil jo være det eneste gode. Feather falling boots. Det var nok til for sent. Okay, et stykke guld. Så kan jeg købe feather falling boots. Yes! Tak. Feather falling boots. Jeg ved ikke om det var det rigtige. Ikke den der red light. Det man må kun rykke sig, når der er grønt lys. Guld. Sko. Okay. Og bliver det red light. Damn. Nej. Oh my god, jeg kommer til at rykke mig ind. Hvad? Nej, jeg var struck by a lightning. Nej. Okay, den her gang, så tager jeg mig lige sammen. Fordi jeg skal ikke dø så tidligt igen. Nu skal jeg bare overleve. Og jeg skal lade være med at tage fall damage. Og så skal jeg køkke. Nej. Absolutely. Okay. Waiting for more players. Er der ikke nok players? Hvad sker der? Mand? Okay. Sådan der. Det starter om 15 sekunder. Okay, det er rimelig fin map. Det er fin map. Er der ikke sådan en kran i det her map? Nej, det er ikke det her map, tror jeg ikke. Godt. Og så er vi i gang. Boom. Yes. Så vi kører. Disasteren. Kom op. Yes. Upgrading. Vending machine. Click to use. Blindness. Det kan jeg bruge på mine modstandere. No way for OP. Det er OP. Det er OP. Damn, der kom en tornado. Det hedder det ikke, Lauke. Det hedder en tornado. Come on nu lidt. Nej, det kan jeg ikke mene. Her skal jeg lige lade være med til fall damage. Let's go. Og så kører vi. Er det vending machine igen? Det er det. Men der er endnu en der. Please. Nej, der kommer en disaster. Hvis det er sådan noget lave, så bliver jeg sur. Vi tror sjovere. Yes. Healing. Hvor er det OP. Oh my god, det er OP. Det er jo vanvittigt OP. Det er jo sygt OP. Okay, så jeg skal bruge min
blindness potion på min modstander, og så min splash potion til mig selv. Ja, no shit, jeg skal det. Men, oh my god. Jeg har også skier. Hvad var det OP det her nu? Oh my god, det brænder. Jeg skal bare igennem noget ild. Yes. Hvad var det for en enchant? Okay. Oh my god. Til gengæld så har man ikke så meget liv. Man har kun 5 hearts. Oj, det er bare. Oh my god. Nej. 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 Der er noget, jeg dør der. Der er noget, jeg dør der. Ej. Der er noget, jeg dør der. Nej. Hvor det ærgerligt. Det gik så godt. Jeg havde en fucking healing potion. Og så dør jeg på grund af... Oh my god. Okay. Skal lige køk. Skal lige fuldstændig brutalt konkurrere. Fuldstændig. Godt. Hvad er den første disaster? Det får også lava, nej. Shit, det laggede der, man. Nej. Nej, hvad gør jeg? Jeg kan ikke hoppe ned. Ja, jeg døde her. Jeg kunne ikke... Ja. Okay. Der var ikke noget sted, jeg kunne hoppe hen. Jeg kunne hoppe altså ud over her, og så lande dernede og dø. Der var ikke noget, jeg kunne gøre. Så skulle jeg hoppet herned. Jeg løb for mange gange rundt. Altså, hvad laver jeg? Det er så dumt, altså. Så dumt. At jeg dør på den måde. På den måde der. Hamu på den måde der. Kom nu. Nu skal jeg vende. Jeg gider ikke det der mere. Nu skal jeg vende. Bombasta. Boom. Første disaster. Yes. Nej, tak. Baby zombie. Ellers tak, du. Jeg bliver jagtet. Fuldstændig. Noget her. Bum. Oh nej. Så er der bare et skelet. Hvad fuck? Jeg er død her. Nej. Parkour. Hui. Det var sgu da OP at være derude. Speed potion. Boom. Der. Nej. Yes, de faldt ned. Jeg kan slå dem. Og så kan jeg få deres tool som armor måske. Kom nu lidt. Yes. Nej, ikke red light, green light. Nej, det kan jeg ikke overskue. Okay, jeg må godt slå til gengæld. Det er nice. Okay, hvornår dør den? Kan det ikke dø måske? Okay. Hvad er det også, jeg laver? Altså, hvor... Altså... Kæft, hvor det træls, mand. Hvorfor er jeg så dårlig? Jeg er så dårlig til alt, jeg spiller. Jeg har ikke spillet godt indtil videre. Ej, det var det dårligt sted. Altså, det er svagt. Til gengæld så er der mega meget guld. Oh my god. Kæft, der er store mængder guld. Nej, hvor OP. 6 stykker guld. Hold nu. Undskyld, jeg siger det, men hold nu kæft. Det er meget guld. Ender pearl. Det kan jeg ikke bruge sådan guld på. Jeg skal have noget. Jeg skal
have et eller andet, der er godt. Der kan hjælpe mig i de fleste situationer. Nej, det er sådan noget syreregn, tror jeg. Okay. Det var en kæmpe god start, der med masser af guld. Okay, man kan ikke slå hinanden, jeg tror. Hvad er der herinde? Stone Sword. Hvis der kommer monster ind, så kan vi bare 100 p. Jumping. Nej. Okay, gold boots. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, at det jeg gider at bruge det på. Jeg kan ikke hoppe. Venlig. Jeg skal lige ud herfra. Oh my god, jeg har lige glemt det der syreregn der. Og så kan jeg selvfølgelig ikke komme op her. Yes. Kan vi spille lidt musik? Nå. Der er også With Us. Nej. Kom nu. Yes. Der var et stykke guld. Let's go. Okay, hvad gør jeg? Løb op her. Bum. Shit. Jeg bliver ramt nu. Nej, jeg er kun 2,5 hjert. Damn. Guld. 8 stykker guld. Kan man ikke købe noget speed potion? Det er ikke det, jeg vil. Jeg er ved at dø. Jeg skal have noget liv. Health potion. Og folk kan slå mig. Ja, jeg dør her. Hvor er det uheldigt. Okay, der det er morgen. Det var det samme map. Hvor er det uheldigt. Det er så uheldigt. Så mega uheldigt. Okay. Nu kører vi. Godt. Så kører vi. Bum. Udenfor. Der må være noget guld. Yes, jeg kan se et stykke. Fuck. Yes, jeg fik det. Kom nu lidt. Nej. Jeg fik ham. Det var en werewolf. Jeg fik ham. Sygt. Nej, hvor sygt. Sygt nok alligevel. Okay. 3 stykker hul allerede. Flippers. Death Strider. Ja. Det var nok lidt spildehul. Men jeg tror også, det er nok også klogt at købe ting inden, altså sådan inden det der, hvad hedder sådan noget, inden disasterne begynder sådan rigtig at komme. Så jeg faktisk har en fordel, når de så kommer. Det der sinkhole, det æder bare mappet lige nu. Boat. Nej, det har jeg brug for. Okay, jeg skal til at købe noget igen. Hvad er det sådan? Speed potion. Snowballs. Men det er jo kun mod andre folk. Men, der er swappage. Swappage. Det hvor man skifter med hinanden. Det var derfor, jeg lige blev helt forvirret. Og jeg lige pludselig skiftede. Kan man tage det her armor? Ja, det kan man. Det vil også være lidt OP. Nej. Gold boots. Jeg har lavet boots. Jeg skal igennem her. Jeg skal til at købe noget nu. Oh my god. Kan man time, hvornår man swapper med folk? Fordi så kan man jo bare hoppe ud over en anden kant. Oh my god, jeg swapper meget. Hvad er det der? Water bucket. OP. Giv mig. Out of stock. Wow. Det får jeg slatter. No. Nej. Jeg dør her. Nej. Er det her, skal poppe min water bucket? Det flår eller slava. Den er guld der.
Jeg kan ikke samle det op. Wow, det er lækker. Wow, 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 wow. Der var ikke noget, jeg kunne gøre der. Det begyndte bare at lægge virkelig meget. Ej, jeg hader, når det lægger. Det er så... så øv-agtigt. Ja. Er det her... Er det sidste game måske? Jeg tager... Maybe. Kom nu. Vi mangler en spiller. Nej. Okay, det starter alligevel om 10 sekunder. Kom nu lidt. Okay, det er faktisk fedt nok til og med, også selvom der ikke er fuldt ud booket på spillere, så starter det alligevel. Jeg er simpelthen på en helikopter. Den skal jeg sgu op på igen. Hvordan kom jeg derop? Ej, det er nok ikke så godt. Fordi at, der er ikke guld. Oh damn. Ej, det er uheldigt, jeg er udenfor, når det begynder at regne. Ej, jeg er fanget. Så fejlen op, så fejlen op, så fejlen op. Nej, kom så. Kom. Jeg er klar, jeg er klar. Yes! Fik et kill. Det er sygt, at jeg får et kill i det her spil, inden jeg når at få et kill i Skywars. Hallo. Jeg skal to kills. No way. Jeg kukker folk lige nu. Nej, okay, hun har armor. Og for liv. Jeg har ikke. Jeg findes ikke. Oh my god, hvor er det sygt der. Nej, der er en item. Og så får han den. Eller hende der den. Nej, jeg har ingen items. Oh my god, jeg har ingen items. Jeg er ved at dø. Det er ikke så jeg har fået 2 kills. Og det var worth. Okay. Ej. Hvorfor? Fuck. Hvad gør jeg? Jeg kan ikke gå udenfor her. Jeg bliver nødt til at gå ned igen. Det var dumt. Ej, hvor var det dumt. Okay, det var dumt. dumt. Skal på. Der tager jeg også fall damage. Hvad gør jeg her? Good leggings. Kom nu lidt. Armor. Let's go. Vigtigt. Oh my god, jeg var ved at løbe ud over der, mand. Ved du hvad? Good leggings igen. Oh, water bucket. Let's go, hvor det OP. Kom nu lidt. Okay. Ved du hvad? Det er bare en spiller. Okay, ikke. Okay, hun har også et stensværd. Hun vil fuldstændig nakke mig med det samme. Jeg kan bare ikke tage løbet. Ej, det er simpelthen for lidt, skal jeg tage løbet her. Er det Anvils, der begynder? Yes, det er det. Okay, der er sådan en lyserød ting derhen. Den skal jeg have fingrene i. Yes. Ender Pearl, OP. Shit. Jeg er ved at dø her. Jeg er altså ved at dø her. Og det er ikke worth at gå efter en Ender Pearl. Hvad gør jeg? Jeg kan ikke gøre noget, jo. Jeg hopper ud fra altaner, så jeg er dum. Altså. Okay. Nu står jeg her. Oh my god, hvad sker? Victory. Jeg vandt. Jeg vandt. What? Nej, jeg troede jeg døde. Jeg vandt. No way. Hvorfor har jeg en kugle på hovedet? Nå, jeg vandt. No way. Let's go. Nå, det tænker jeg også var alt for den her video. Hvis I kunne lide den, så smid gerne et like.
Og I må også gerne subscribe, hvis I vil det. Og så ses vi bare i den næste. Hej hej!